Halløjsa! Halløjsa! Nå, så er der endelig nogen, der er bidt på, hva? Bidt på? Ja, de har sgu da ikke kunne få solgt den bunke lort der i mere end 20 år. Du kan dele nemme tro, vi var mange, der var bange for, at de ville lave flygtningelejre ud af træværket. Vi kunne ikke have sådan en flok bavianer til at regne rundt og skide i skovbunden, vel? Nej, selvfølgelig ikke.